Men vi starter i Danmark, hvor en gruppe spilmager netop har lagt sidste hånd på et rent dansk computerspil, der forsøger at hamle op med alt det bedste fra udlandet. Vi har besøgt folkene bag PC-spillet bygget over den danske tegnefilm Jungledyret Hugo. I modsætning til, hvad man måske kunne forestille sig om sådan et computerspil her, så bliver det faktisk planlagt lidt ligesom man planlægger en tegnefilm for eksempel, at det hele starter på et tegnebord. Og det er så også det, vi har gjort her. Og her kan man så se, vi gør det på den måde, at vi planlægger baggrunden samtidig med, at vi planlægger gameplayet, det vil sige, hvad der skal ske på den enkelte bane. Så tegner vi simpelthen baggrunden samtidig. Og hvis man kigger herover, så kan man se, at banen starter her. Og Hugo han er lige kommet ned fra et skib, hvor han er blevet sejlet til byen med sådan en bananbåd. Man fader op, og så skal han så balancere på det her reb. Det er ikke særlig svært. Han skal bare passe på, at han ikke snubler over de her, hvad det nu er, så han falder i vandet, og at han ikke bliver bidt af fisk, der hopper op for at bide ham i tæerne, og fugle, som hakker ham i hovedet og kaster frugter. Det er jo et bananskib, der lige er kommet ind med en masse frugter. Frugter og kokosnødder og den slags ting i hovedet på ham. Frugterne kan han gribe, og dem får han så point og energi af, hvorimod kokosnødderne dem får han ondt i hovedet af og mister derved energi. Så fortsætter man herop på den her lille dims her. Man kan hoppe over på tønderne, og man kan hoppe på den her tønde, så kan man gå hen. Den her tønde, den er der ikke, når banen den endelig, eller når spillet endelig kommer til at køre. Så kan han hoppe igennem her og et eller andet, men han finder hurtigt ud af, at han ikke kan komme videre her. Så må han jo til at tænke sig om, hvad det er, han vil gøre. Det vil sige, at løsningen er, at han stiller sig op på den her med snuden til venstre og begynder at gå, så ruller den, og når den så rammer trucken her, så ryster den og får håndtaget til at gå op, og så begynder den her gaffel at køre op. Og så gælder det bare om at være hurtig og komme med op på gaffelen, og så komme over på i tårnet her, eller i elmasten. Så skal han hoppe herop, og så skal han hoppe ud her, hvor han kan gå i armgang. Og der har vi så det er måske ikke så pædagogisk, men vi har lavet sådan nogle elektroficider, eller hvad man vil, som angriber ham simpelthen, som kører hen sådan der, så gælder det om at hoppe og undgå dem. Så hopper man herned. Her står der så 3 robotter, det kan man måske lige skimte, men de er blevet visket ud, men altså under planlægningen, så var der 3 robotter her, og de robotter skal man enten hoppe på hovedet af, eller undgå på en anden måde. Man kan ikke hoppe over dem, når man først er ramt på bordet, så bliver man bare mast ud over skærmen, og så kan man jo se, hvordan man kan løse det problem. Henne for enden af bordet kan man hoppe ned her. Der står en frø. Vi har holdt os rimelig tæt op af filmen, så vi har brugt mange af de elementer, som der var i filmen, og der har vi så blandt andet en frø, man kan hoppe på. Man kan bruge den simpelthen til at hoppe højere, end man ellers kan, og på den måde komme op over den her kæmpe bamse. Mens vi sad og arbejdede, så specielt i starten, da vi lavede bane 1, der var der en del snak i krogene om, at det var for tegnefilmsagtigt og for nemt. Og selvom det er sådan en slags interaktiv tegnefilm, så har vi alligevel fået skruet bissen lidt på med hensyn til at lave gameplayet lidt hårdere og lave nogle udfordringer. Eller jeg går i hvert fald ud fra, at de unger, der skal spille det, de er rimelig skrappe til de ting. Og selvom jeg ikke selv kan gennemføre en eneste af banerne, så vil jeg tro, at det ikke bliver en helt stor sag. Ligesom alle baggrunde, der starter som håndtegninger, er animationen af Hugo og de andre figurer i spillet også lavet på gammeldags tegnefilmfacon. Den første, jeg gerne vil vise, det er en meget simpel en. Den er på én tegning, og det er Hugo, der står stille. Den er ret vigtig, fordi det er nok den, man ser allermest. Det var også den første, vi lavede. Og så er der ellers animationer for alt, hvad Hugo overhovedet kan. Jeg kunne for eksempel demonstrere sådan noget som, når han snubler. Ser det sådan der ud. Og der er selvfølgelig alle mulige andre figurer end Hugo. Jeg vil godt lige vise ræven Rita, en enkelt en. Det er simpelthen, når hun hopper, så ser det sådan der ud.
Og vi har her er der også en essentiel en, nemlig Hugo, der løber. Her har vi så formatet, som det ser ud, når vi har fået indscanningerne af Hugo. Men problemet er jo, at det ser ikke synderligt flot ud, fordi opløsningen er ikke for pæn. Altså det vil sige, hvor kantet er billedet. Jeg kan prøve at zoome ind, så kan I se, at Hugo er bygget op af små firkanter her. Sådan foregår det jo på computeren. Og det er jo så vores opgave at farvelægge de her tegninger. Så kan jeg lige prøve at hente Hugo, som han ser ud, når han er blevet farvelagt. Sådan her er slutresultatet af Hugo. Kan I lade ham gå i armgang. Der er han jo blevet farvelagt, og han er også blevet det, vi kalder anti-alignet. Det er en ret vigtig ting, som mig og min tvillingbror sidder og laver. Vi prøver at få Hugo til at se blød og bamseagtig ud, fordi det nytter ikke noget, at som I så før, der var Hugo meget kantet og rå. Fordi han er jo bygget op af firkanter. Hvis vi zoomer ind på ham her, Hugo, så kan I se, at vores primære opgave, det er at få Hugo til at se blød og dejlig ud. Og det gør vi simpelthen ved at sætte nogle mellemfarver herude i yderlinjerne. Og der kan I godt se, at det gælder så om at gøre sådan nogle kanter her blødere. Jeg kan lige prøve at lægge nogle mellemfarver her. Så lægger vi først en mørkere tone ud til yderlinjen. Hov, jeg skal lige have en baggrundsfarve, der passer. Sådan. Og så lægger vi en lidt lysere farve her. Og så gør det simpelthen, at Hugos arm her er blevet lidt blødere. Den bliver også lidt mere mørk ude i kanten, men det gør altså også, at Hugo bliver lidt mere kramme, dejlig at se på. Og det samme, det foregår sådan set også med baggrunden. Vi kan prøve at hente en baggrund fra Hugo-spillet. Og det handler igen om, at vi så har outlinet billedet først, altså tegnet de vigtigste linjer op, og så har vi color-stylet det, lagt nogle enkelte grundfarver, og så bagefter, når man er tilfreds med det, så begynder man så at lave skygger, for eksempel på huset og skygger nede på jorden fra huset, sådan så lys bliver kastet nogenlunde rigtigt. I kan så se, her har vi en trok, som Hugo han skal kunne hoppe ind i. Men så bliver vi jo nødt til at lave en form for, I kan se den forreste stang der på trokken, den skal Hugo gerne være bagved. Så har vi så trok-overlayet, som vi kalder det. Det her det er et overlay. Det vil sige, det bliver lagt oven på trokken, og det er noget programmørerne sidder og gør, men nu kan jeg lige vise det grafisk her. Nu sætter vi det her stykke trok oven på trokken igen, og så klipper vi Hugo ud. Sådan der. Så kan man se, at Hugo nu kan bevæge sig bag den forreste stang på trokken. Det er jo ret vigtigt. Det skal se ud som om Hugo kravler rundt inde i trokken. Så det er altså sådan nogle overlays, som vi kalder det, som altså skal klippes fra baggrunden, og så sidder programmørerne så og først kaster baggrunden op på skærmen, og så kommer Hugo, og så kommer det der overlay, som jeg snakkede om. Her har vi starten af banen. Vi bruger her den rå indscannede version, fordi at det er den første, der er færdig. Vi har jo ikke tid til at vente på, at de får farvelagt det hele, så det hele ser pænt ud. Vi skal jo i gang med det. Vi kører jo samtidig med, at grafikerne arbejder. Så vi får sådan en version her af billedet. Og så markerer vi så med røde streger for hver 8x8 klods. De her markerer så en klods. Der markerer vi så, hvor at Hugo kan gå, og hvilken højde han skal have lige præcis her. Og så skal der jo også ske forskellige ting. Hvis Hugo rører nogle bestemte steder, skal han få overbalance, og han skal skvatte nogle steder, og han skal kunne gribe fat i nogle kanter og forskellige ting. Og det markerer vi på endnu et billede, som ser sådan her ud. Og der kan man så se, at der er så stadigvæk inden for nogle 8x8 klodser markeret nogle forskellige ting. Hvis vi prøver at zoome ind på det, så kan man så se, at her der sidder 2 blå prikker. Det svarer til et tal, som er 11. Og det er det, vi kalder event. Det vil sige, hvis Hugo rører den her klods, så bliver der udløst event nummer 11. Udover at jeg har en baggrund i tegnefilm,
er der sådan set ikke nogen involveret, som var med på filmen, bortset fra ophavsmanden til historien, Flemming Kvist Møller, som skal komme ind jævnligt og godkende scener, eller hvad skal man sige, banerne efterhånden, som vi har fået planlagt en bane. Så kommer han ind og kigger på det og godkender det og sørger for, at der ikke er noget uhukusk, der sker. Men ellers, han har været rimelig nem at arbejde sammen med, og rigtig nem faktisk. Han har slet ikke rokket sig over noget, og vi har faktisk fra starten fået frie hænder til at lave, hvad vi ville. Vi har ikke haft mulighed for at se det færdige spil endnu, men alt tyder på, at det bliver et af de flotteste platformspil, der længe er set både efter udenlandsk og dansk standard, og dermed sandsynligvis det hidtil bedste danske PC-spil.